Her er en lille video ude fra Tivoli Friheden, hvor jeg har stået for designet af forårsbeplantningen. Og når jeg fortæller om det i dag her i Bilka Garden Club, så er det fordi I kan få rabat, hvis I besøger Tivoli Friheden her i maj måned. Jeg er herude hver weekend, lørdag og søndag, hvor jeg dels holder foredrag, og hvor jeg dels viser rundt i haven. Og jeg kan sige, at der er rigtig meget at se på herude. Og jeg lover, at der vil være noget hele måneden. Der er narcisser, der er tulipaner, der er kejserkroner og der er prydløg. Jeg håber virkelig, at vi ses. Det vil være rigtig hyggeligt. Læs mere i teksten om, hvordan I får rabat til Tivoli Friheden. På gensyn.